Det er Natural Geographic. Hvor er Sule henne? Hvorhenne? Nej, så sidder Sule ikke. Det er Regn, der sidder derinde. Sule sidder der deroppe under. Nå. Det kan man ikke se. Sule sidder herinde. Op under træet. Og det der, du kan se lige der fra min finger, det er Regn. Og det der, det er nogle fisk, skat. Sommerfugleciklid. Ja, sommerfuglciklider. Og det der er de andre, det er de små pandamalle. Og så har vi gubierne med de gule fisk, sværdrager, og frøen har du set, og ålen har du set. Og ja, det er nok det bedste billede, du får. Det er når fiskene er sammen. Og vores ål, den er spasser. Så hvor er den henne, når den noget forsvinder? Den bevæger sig meget hurtigt hele tiden rundt. Og så kan du se frøen der omme bag i os. Ligger helt stille. Ja. Så resten må du vente med at se, til du kommer forbi. Nå jo, du skal lige se der, når den går amok, den der. Det er vores ål, når den får spasma. Det gør den sådan hele tiden. Der er sådan cirka 5 sekunder imellem. Så holder den pause. Så er den spasma igen. Nå. Så det er vores akvarium. Hov, det var hårdt at gå op. Og sådan ser det ud. Hele billedet.